Velkommen her til Effektiv Jul med New Public Management, Edsel Mølberg. Jeg er CEO, og mit navn er Beatrice Schütte. Og jeg er co-CEO, og mit navn er Yvonne von Schlattenheimer. Og i dag har vi 3. december. Ja, det har vi. Og vi skal snakke om julepynt og ja, juleflitte hejs noget. Ja, kan vi ikke så godt lide. Nej, vi kan lige så godt være ærlige og sige, det er noget pjat. Ja, det er simpelthen noget pjat. Men det er jo også dagen i dag, hvor lille Anton kommer hjem fra børnehaven med flettede julehjerter og krammerhuse og alskens andre ridderligheder, som de forsøger de her børn at proppe ind i familiens hjem. Altså, det er jo, ligner jo simpelthen helt cirkus, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvad pædagogerne tænker på, men ja, et eller andet forholdsvis ubegavet i hvert fald. Men hvis nu man er så latsindig og har fået sådan et barn. Og der skulle man måske lige tænke sig om i første omgang. Men er, har uheldet været ude, så er man jo også bare nødt til at... Ja. Men når man har børn, så ved vi, at de fleste i hvert fald har én ting. Så i stedet for at sidde og klippe klister, fordi det sviner, og det tager utrolig lang tid, og det bliver sjældent kønt. Ja, det bliver aldrig kønt faktisk. Nej, det gør det. Og men, det er oprydning. Ja, nej, altså, lad det være. Men der er en ting, man altid har, når man har de der børn. Det er balloner, det er det. Og det er altså en virkelig effektiv måde at pynte op til jul på. Det vil vi gerne lige demonstrere. Ja. Fik man lige en ballon der, ikke sant? Ja. Det kommer der en lille knude på. Bummelummelum. Bum. Og så er det pyntet. Så er det pyntet. Ja. Og lige om lidt. Så er det ikke. Så er det slut. Ja. Rigtig glad.